Hej, jeg skal fortælle lidt om ellære, og i den forbindelse der vil jeg starte med at fortælle lidt om strømstyrke, spænding og effekt. Strømstyrken er den mængde af elektroner, der løber igennem en ledning per sekund. Det kan vi beskrive ved at skrive I, som er det bogstav, vi bruger til at angive strømstyrken med, er lig ladningen over tiden. Det svarer også til coulombs per sekund. Strømstyrken måles i ampere, som er angivet ved et stort A. Ampere er SI-enheden strømstyrke. Spænding er den mængde energi, en strømkilde leverer per enhed ladning, der flytter. Spændingen er altså det, der fører strømmen igennem ledningen. Det kan vi beskrive ved at sige U, som er det bogstav, vi bruger til at angive spænding med, er lig energi i joule over ladning, altså coulomb. Spænding måles i volt, som er angivet med et stort V. Effekten er inden for ellære den mængde energi, der forbruges. Vi har en effektformel, der hedder P, altså effekt, er lig vores volt gange vores ampere, altså U gange I. Effekt måles inden for elektricitet i watt, hvilket er angivet med et stort W. Jeg skriver inden for elektricitet, fordi du også skal måle effekt i de andre områder. Jeg har et eksempel på beregning af effekt. Et batteri har en strømstyrke på 5 ampere og en spænding på 2 volt. Vi vil gerne vide, hvad effekten er. Det kan vi simpelt gøre ved at indsætte vores tal 5 ampere og 2 volt i vores effektformel på deres respektive pladser. Vi får derved, at P er lig 2 volt gange 5A, altså er vores effekt er lig 10 watt. Så har jeg lidt om modstand og Ohms lov. Elektrisk modstand eller resistans, som er det man kalder modstand også, er et fænomen, der forårsager et tab i elektrisk energi i form af varmeudveksling. Resistans måles i SI-enheden Ohm og angivet med et stort R. Ohms lov er en lov inden for ellæren, der beskriver en sammenhæng mellem strømstyrke, spænding U og resistans R. Det kan skrives på 3 forskellige måder, enten for at udregne for volt U, hvor det så er lig resistans gange ampere, eller regne for modstanden, hvor det så er lig volt divideret med ampere, eller udregne for amperen, hvor det der er lig volt divideret med resistans. Så har jeg om modstand i serie og parallel forbindelse. I en parallel forbindelse er hvor 2 eller flere resistorer sidder parallelt for hinanden. Det kan vi se på billedet her, hvor vi har 3 resistorer, der sidder parallelt for hinanden her. Vi har en formel, hvorved vi kan bruge til at udregne den samlede modstand i sådan et system. Og den lyder som følgende. 1 over den totale resistans er lig 1 over resistor 1, 1 over resistor 2 og 1 over resistor 3 lagt sammen. Og det gør vi selvfølgelig for det antal af resistorer, vi har. Det er vigtigt at huske på her, at den samlede modstand i en parallelforbindelse altid vil være mindre end den mindste modstand i systemet, som jeg vil vise et eksempel i. Her har vi vores eksempel. Vi har en parallelforbindelse med 3 modstande her på henholdsvis 12 ohm, 7 ohm og 5 ohm. Vi vil gerne vide, hvad den samlede modstand er. Det kan vi gøre ved at bruge vores formel, når vi så omskriver, så vi kun finder den totale resistans, hvorved den så hedder 1 over 1 divideret med resistor 1, 1 divideret med resistor 2 og 1 divideret med resistor 3 lagt sammen. Vi får derved, at den totale resistans er lig 2,346 ohm. Det stemmer godt overens med vores tidligere huskeri. Det næste har vi serieforbindelse. En serieforbindelse er, hvor 2 eller flere modstande sidder efter hinanden, som vi også kan se på billedet her. Vi har en formel mere til at udregne den samlede modstand i en serieforbindelse, og den kan vi se her, hvor den totale resistans er lig resistor 1, 2 og 3 lagt sammen. Og det gør vi igen selvfølgelig for det antal af resistorer, vi har. Et eksempel på en udregning har vi her, hvor vi kan se en serieforbindelse her på 12, 7 og 5 ohm. Vi vil gerne vide, hvad den samlede modstand er, og det kan vi gøre ved at smide vores tal ind på deres respektive pladser og lægge dem sammen, og derved får vi, at den totale resistans i systemet her er lig 24 ohm. Sidst har vi om Kirchhoffs lov. Kirchhoffs lov er en lov, der fortæller om strømme, og den lyder sådan her. Den strøm, der løber mod knudepunkt, er lig den strøm, der løber fra knudepunktet. Og det kan vi illustrere på billedet her ved at sige, at vi har 3 strømme i 1, 2 og 3, der løber mod knudepunkt her, og en strøm i 4, der løber fra knudepunktet. Ifølge Kirchhoffs lov skal I4 da være lig i 1, 2 og 3, fordi den samlede mængde af strøm, der løber mod knudepunktet, skal være lig den strøm, der løber væk fra knudepunktet. Det kan vi yderligere illustrere på en formel her, der siger, at I4 er lig 1 plus I2
Et eksempel på det her kunne være, at I1 var lige 2 ampere, I2 var lige 5 ampere, I3 var lige 7 ampere, og vi vil gerne finde den samlede strøm. Der må I4 være lige 2 plus 5 plus 7, fordi det er den samlede mængde strøm, der løber fra. Det giver der 14 ampere, og I4 er derfor lige 14 ampere. Det var det, jeg havde for